Hej. Vi skal fortælle om akkordbrydninger. Klaverbrydninger. Og det er et klaver, selvom det så... Vi skal snakke lidt højt også, fordi at det er noget andet. Vi har også taget guitaren med, hvis vi ikke kan vise det på klaveret. Ja, til guitaristerne. Ja, jeg tror lige skal lidt længere ned. Mikkel. Sådan. Jeg holder den her, så må du spille. Okay. Prøv at Hvis jeg skal for lige eksempel, finde ud af, hvordan det virker. hvis vi for eksempel tager en C, Kan vi lige gøre sådan her? Det er ikke Dur. en akkordo. Ja. C-dur, Treklang. C-dur treklang, Som består af hvilke toner, Johan? som består af et Petar. C, består af et C, og et E, og et G. Det er rigtigt. Så bryder vi den op. Det kan vi for eksempel gøre. Nu tager vi lige en C-bass-tone med os. Hov. Og hvad er det, du gør, Johan? Det jeg gør er, at jeg opdeler akkorden. Her for eksempel, der spiller jeg kun primen, altså grundtonen, og kvinten. Hvor en treklang normalt består af en prim, altså grundtonen, en terts og en kvint. Korrekt. Men når jeg bryder den, så spiller jeg dem sådan for sig selv. Så jeg for eksempel spiller tertsen og kvinten, Yeah. og så spiller jeg bassen hernede. Men det er faktisk stadigvæk en treklang. Så du bruger ikke C'et der? Jeg får ikke se. Nej. Jo, i bassen. Ja, i bassen, ja. Kun i bassen. Det er Jeg derfor, man kan gøre det. Ja. kan for eksempel også bruge prim og kvint sammen. Og så lyder det jo lidt mere interessant. Ja. For eksempel, hvis du skal prøve at spille noget sådan flot, noget lidt... Hvordan Så- er så kameraet noget- på? Hvordan er kameraet på? Det er smileyvenner, det her. Nej, det tror jeg ikke, det gør. I folks verden. Ja. Skal vi også lave noget med omvendinger? Og det er så det, der også hedder... Det er så det, der også hedder en arpeggio på italiensk. Arpeggio På italiensk. betyder flere toner brudt op. På en guitar for eksempel, så hvis man spiller den her akkord, så er det det samme som at spille. Kan du lige forklare det, uddybe det en lille bit smule? Jamen det er det samme på klaveret. Okay. Det er ligesom, hvis man spiller den her akkord. Men så i stedet for at spille den, så spiller man. Hvilke toner består den af? Ja. Den består af et E. Det gør den nemlig. Og så hvad mere? Og et A. Og et G. G. Og et B. B. BB. Så den består B. af et E og et D og et B. Og det er en A-smaj 7. Og den kan man så bryde op. Og så er det en arpeggio. Og det Prøv det. Prøv at bryde den op. Så skulle den være brudt op. Så er den i vinkel. Så er den i vinkel. Skal vi sige farvel? Over and out.